ideologiernes kamp, velfærdsstaten og afkolonisering. Og mit navn er Gunnar Gunnarsen, og mit speciale er menneskerettigheder og murens fald. Og det er tidslinjen. I sidste uge sluttede vi af med kort at diskutere kulturmøder og imperialisme. Men i denne uge har vi noget helt andet på programmet. Er det ikke rigtigt, Patrick? Jo, det er du fuldstændig ret i, Gunnar. I denne uge kommer vi ind på meget mere spændende ting. Blandt andet kommer vi ind på de 2 verdenskrige, a.k.a. World Wars. Ydermere skal vi også fortælle om menneskerettigheder, afkolonisering, ideologiernes kamp og murens fald. Det er nemlig rigtigt, for vi har perioden 1914 til 1989, og vi har lavet et lille sammendrag af første del. Er det ikke rigtigt, Connie? Europa var verdens centrum på grund af kolonirigerne, og var derfor også et brandpunkt for konflikter. Og der var en konstant spænding mellem stormagterne England, Tyskland og Frankrig. Spændingerne skyldes økonomisk konkurrence, kolonikapløb og en stærk nationalisme. I 1914 brød Første Verdenskrig ud, verdenshistorien hidtil blodigste krig og største fejltagelse. Efter Første Verdenskrig afsatte Tyskland kejseren og indførte efterfølgende republikansk demokratisk styre, ledet af Socialdemokraterne. Derfor forventede Tyskland en mild fredsaftale, da de satte sig ved forhandlingsbordet i Versailles 1919. Men sådan gik det ikke. Og omkring dette emne har vi været så heldige at få et par aktører ind i studiet. Vi stiller nu om til hyggehjørnet. Ja, så må jeg bestille og komme afsted. Ja. Velkommen til hyggehjørnet. Her sidder jeg med Wilson fra Tyskland. Og Wilson, hvad synes du om udfaldet af Versailles-traktaten? Det er klart, jeg synes, den er blevet lavet på en helt forkert baggrund jo. Tyskland har aldrig tabt et slag på tysk jord, og har derfor ikke tabt krigen jo. Ja, det er du ret i. Derfor er det jo ikke fair, at vi bliver idømt at tage al skylden for Første Verdenskrig. Det var jo ikke kun os. Der var også andre med til det. For eksempel England. Ja. Goddag. Ja, det var da en pustenøjelig overraskelse, der kom her, da du trådte ind ad døren. Ja, jeg er desværre nødt til at meddele seerne, at Wilson forlod studiet sammen med franskmanden. Meget beklageligt, men det er jo typisk tyskere. Undskyld mig. Men Lord George, hvad siger du til udfaldet af Versailles-traktaten? Så nu har vi lige hørt Wilsons mening. Jamen, jeg føler modsat Wilson, at den er blevet meget rimelig. Ja. Og ja, man må sige, at vi har imødekommet mange af folkenes krav til denne traktat. Og jeg føler da også, at vi er nået til en bred enighed. Måske ikke lige med Tyskland, men ja, det kan man næsten ikke jo. Hvad? Undskyld, jeg spørger, Lord George, men hvad er det for en Verdenskrig blev endnu mere blodig end den første. 20 millioner døde i Sovjetunionen, 9 millioner i andre krigsførende lande, og hertil op imod 8 millioner, som blev myrdet i de nazistiske dødslejre. Herfra ca. 5 millioner jøder. I alt 35-37 millioner ofre for krigen og dens følger. Den anden verdenskrig startede i september 1939 med tyskernes invasion af Polen, og England og Frankrig efterfølgende med deres krigserklæring. Tysklands mål med krigen var først at vinde over Frankrig og England, og derefter at udvide østpå. Lebensraum til det tyske folk. Det var vist nogle hotte klip, det der var, Gunnar. Men nu bliver det vist koldere. Ja, det gør det i hvert fald, Patrick. Vi skal nemlig over til den kolde krig. Ja, og vi har en reporter i felten. Det er nemlig Mogens, der står i Cuba. Og hvad har du i godteposen til os, Mogens? Totalt tak til jer inde i studiet. Jeg står her i en russisk opgang, hvor Vladimir Dumitskin står lige udenfor og venter på, at jeg kan interviewe ham. Så se med lige om lidt og tilbage til jer i studiet. 2. verdenskrig blev vundet, og Tyskland besejret gennem en alliance mellem 2 forskellige samfundstyper. Den sovjetiske kommunisme og den vestlige kapitalisme. Med den tyske stormagt ude af billedet blev der skabt spændinger mellem de 2 sejrende magter.
Man havde de bedste intentioner om et fortsat samarbejde, men modsætningerne mellem samfundstyperne var for store, og det endte med årtiers kold krig mellem Sovjetunionen og USA. Ja, hvordan går det så under den kolde krig? Jeg ved ikke. Jeg synes, det er først langt stykke tid. Jeg synes, vi gør det godt. Det er sådan set over hele felten, ikke? Til sidst. Ja, vi får da bragt nogle missiler på plads, ikke? Men jeg synes slet ikke, det er godt nok i forhold til, hvordan vi plejer at sætte de missiler på plads, vel? Og jeg ved ikke, ja. Så ærger det mig også lidt, jeg slet ikke får sådan et eneste skud afsted, ikke? Jeg ved ikke, generelt en stabil præstation her i starten af den kolde krig, ikke? Og Kuba-krisen som sådan. Tilbage til studiet. Efter 2. verdenskrig tog afkoloniseringen fart, da verdens 2 store kolonimagter, Frankrig og Storbritannien, var svækket efter krigen. Derudover så de 2 nye supermagter ikke, at kolonierne skulle bibeholdes. I sit and wait. There's an angel contemplate my fate. And do they know the places where we go when we're gray and old? I slutningen af 80'erne brød Østblokken sammen. Den kolde krig var slut, og Vesten havde vundet. Sejren blev vundet uden et eneste skud. Østblokken blev slidt op og havde ikke økonomi til at fortsætte konkurrencen. Det sovjetiske imperium valgte at opløse sig uden at forsøge en krig for at overleve. Symbolet på fredsafslutningen er murens fald i 1989. Kampen mellem kommunismen og liberalismen afsluttes, og udfaldet bliver en sejr til liberalismen. Så er der ikke mere for den 25'er, men bare rolig, vi er tilbage næste uge. Er det ikke rigtigt, Patrick? Det er i hvert fald rigtig Gunnar. Næste uges program den står på globalisering og Danmarks internationale placering. Så alt hvad der er at sige, det er jo bare Tak for i aften. Ja. Det gik da meget godt. Ja, jeg synes, det gik rimelig fint. Skal vi tage på rådhusroen? Ja, det kan jeg godt lige få over for en enkelt gibbernap. Hey there, Delilah, don't you worry about the distance. I'm right there. If you get lonely, give this song another listen. Close your eyes. Listen to my voice, it's my disguise. I'm by your side. Oh, it's what you do to me. Oh, it's what you